havemøbler og høner er jo dejligt her om sommeren. Men de fylder. Man har måske et solvogne, man har lounge-sæt, man har spisestuesæt. Alle de høner der, hvor skal man gøre dem, når det er, det bliver aften? Fylder meget indenfor, der er måske ikke plads i skuret. Høneboksen her kunne være en god mulighed. Høneboksen her er den helt store model. Den har rigtig god plads hernede. Man har måske for eksempel, nu er det en pallehøne for eksempel her. Den måler 120 gange 80. Ingen problemer. Man har måske en lang solvognshøne her. Den kan man også bare lægge ned. Den er 120 lang gange 50 bred. Masser af plads. Høneboksen har plexisider hele vejen rundt. Det betyder, at den er 100% vandtæt. Der kan dog stadig godt komme luft ind, så hønerne kan ånde ned i den. Hvis de har fået lidt aftendup, så er det meget vigtigt, at de kan ånde. I øvrigt så har høneboksen hjul, så hvis man skal køre rundt med den, jamen så er det faktisk ganske let.